Jeg tog over, vil gerne i Disney World. Åh, oh, fuha. Disney World. Undskyld. Simon Juhl. Last Christmas, I gave you my heart. Åh, oh, shit. Disco tango a la carte. Ja, det tror jeg på. Åh, her. Nå. Nu skal vi forklare, at det er lidt unge seer, at jizz, J-I-Z-Z, står for at engelsk for komme. Jeg tror, du behøver så forklare de unge seer. Jeg ved, hvor er kameraet? Jeg vil gerne forklare de ældre seer, at jizz... De unge ved godt, hvad det er. Jizz, ja, fordi de unge... Etteren. For jeg vil godt forklare, at jizz er det amerikanske slangudtryk for sæd, altså den fysiske efterladenskab efter den mandlige evolution. Det er jizz. Det er jizz. Så kan man så kalde dig for en jizzly bear? Sagtens. Hvis jeg havde mere hår. Ja. Jeg måske mere en et stort, tykt skaldedyr. Hvad er det? Det eksisterer ikke. Et menneske. Det er Simon Juhl. En gizmopotamus. Altså en jizzhest. Jizzhorse, må det så være. Jizzhorse. Nu skal vi videre. Ja. Nu skal vi se videre med næste spørgsmål. Ellers så er der nogle stakkels... Jeg skal have to liter jizzkefløde. Tak for dig. Emil, skål. Skål, Adam. Du har det bare. Nej. Åh, oh, nej, hvad henter han nu? Skål. Han tager lige en tår vand. Jeg tager lige en tår vand fra den der. Simon, må ikke... Ej, der er brus i. Diskefløde. Okay. På diskoteket. Venner. Ja, vi er helt... Fokus nu. Rundstyk. Rundstyk, det er ingen problem.